Her ser vi opgaven, hvor der står, at man skal lave en synopsis på baggrund af nogle sider, man har læst. Og så står der også, at man skal enten inddrage noget økonomisk teorier fra modul 4, eller nogle af de teorier, du har læst om i modul 3. Så det er lige noget, man skal huske, når det er, man laver den her opgave. Men jeg vil gå over til opgaven, og vi starter oppefra, hvor det er mig, Anja Naomi Sørensen, der har lavet den her opgave. Og det er opgave 6D, og her ser vi min problemformulering. Og det første problem, jeg sådan tænker, når man læser de her sider, vi har læst, det er, at hvad er social ulighed? Det er meget godt lige at få på plads, når man skal gå lidt i dybden med det. Og så det næste er, hvordan fungerer båndet mellem borgere, politikere og pressen? Model. Så jeg har taget en model for modul 3, men den kommer vi nærmere ind på. Metoder til at formindske ulighed og fordele ulemper ved ulighed. Det er sådan det, vi skal snakke om i løbet af de her 10 minutter. Problemstilling. Hvad er ulighed? Hvordan fungerer båndet mellem borgere, politikere og presse? Og så har jeg så skrevet en tekst her om, hvad ulighed er. Og det er jo et rimelig vidt begreb, fordi det kan både bruges i den her forbindelse med politik, og det kan også bruges i den forbindelse med, hvis man for eksempel skal lave nogle stykker. Altså rimelig ofte bliver ulighed brugt inden for regneverdenen. Så der er sådan, det er rimelig bredt, men vi fokuserer her på ulighed inden for politik. Og det er kort sagt, som jeg også har skrevet, ulighed er forskellen mellem rig og fattig. Fordi at der er så meget ulighed her i Danmark med, at rige, de har det selvfølgelig godt, og de fattige har det selvfølgelig ikke så godt. Men problemstillingen er lidt, at den tidligere regering, som har været blå, den var meget sådan, når man har penge, så kan man klare sig selv, og sådan, altså, man klarer sig selv. Hvis du ikke har penge, er det bare lidt ærgerligt, fordi så må du bare på en eller anden måde ligge på gaden og dø, hvis det ikke kan være anderledes, fordi du har jo ikke nogen penge. Hvorimod den nye regering, den går meget, synes jeg efter min mening, meget bedre op i ulighed, fordi at de er meget sådan, vi er et samfund, og så hjælper vi altså hinanden på den ene og på den anden måde. Så det er sådan lidt henad, hvad ulighed er. Og så har jeg prøvet at tegne det op som en model her, som jeg har taget fra modul 3, hvor jeg kan lige prøve at zoome lidt ind. Okay, det er rimelig dårligt, det står rimelig sløret, men det står herovre politikere, og så står der presse, altså journalistik, PR og medie, massemedier faktisk, og så befolkning. Og der er sådan nogle pile her, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Nu prøver jeg lige at holde den helt stille. Ja, det faktisk går ud på den her model, det er, at
hvordan vi som borgere får at vide det, politikerne siger, og politikerne får at vide, hvad vi borgere siger og mener, og hvordan vi har det med dem, fordi at politikerne, Christiansborg, det er rigtig meget med samfundet at gøre. Og det fungerer på den måde, at politikerne, når de melder noget ud, nu skal vi have valg, nu skal vi dit, nu skal vi dat, så siger de det på en pressemeddelelse. Og denne her pressemeddelelse, den bliver kommunikeret ud til borgerne. Og det kan være sådan noget som ulighed, som borgerne har en rigtig stor indflydelse på, da vi faktisk har valgt vores regering. Så er det selvfølgelig rigtig relevant for os at vide alt, hvad der nærmest foregår herinde, ikke? Så det er den måde, at politikerne siger noget til pressen, og pressen siger noget til borgerne. Og det er så også. Og borgerne, de kommunikerer tilbage, og det gør de bare ved at sige noget. Det kan for eksempel være gennem pressen, hvor det kører begge veje. Det kan også være deres børn her på Christiansborg, de er jo også børn, de går jo også i skole. De kan måske høre noget sådan. I dag sagde en af mine venner over i skolen, at han bare synes, at det var virkelig godt, som vi håndterede, eller som Christiansborg håndterede problemstillingen, eller problemet ulighed. Og så kan barnet gå hjem og sige til dens forældre, men sådan og sådan og sådan. Så det går sådan begge veje med det hele. Det kører faktisk i ring. Så det er sådan, det er. Så hvis vi går lidt længere ned, så er der metoder til at formindske ulighed. Og der har jeg skrevet på baggrund rigtig meget af det papir, vi har, eller nogle af de papirer, vi har læst. Og når jeg siger papir, så er det faktisk, fordi jeg printer alt ud, der står derinde, og så læser jeg det igennem og streger under og sådan noget. Så derfor har jeg læst det på papir. Og det kan for eksempel være sådan noget som at prøve sænke marginalskatten, og det er også blevet gjort fra 68% til 63%. Halvere dagpenge og sådan nogle ting. Det er ikke bare en lille prøvedel, jeg virkelig har taget udgangspunkt i her. Man kunne gøre, der er 150 andre ting, man også kunne gøre. Hvis vi prøver at køre lidt ned her, så fordele ved ulighed. Og der må jeg indrømme, der kunne jeg ikke rigtig finde på noget, fordi at jeg er imod ulighed nemlig. Så det var sådan lidt, det kunne jeg ikke rigtigt, men jeg har prøvet at researche lidt, og så er jeg så kommet frem til den her, jeg også synes er ok. Den her bonus ved at gøre en ekstra indsats for andre. En ekstra indsats, ikke for andre, men bare en ekstra indsats. Eller man kunne, så kommer jeg lige helt tilbage her. Sorry. Ja, eller så ulemper, den kunne jeg jo fyre rigtig mange af nu, men jeg har skånet lidt, og så har jeg skrevet svære at byde det sociale af. Det er jo også rigtigt. Og investering i uddannelser og infrastruktur, sundhed for alle, hvilket er super relevant. Sammenhængskraft. Altså, vi er jo som sagt i vi er et samfund, og derfor er
det er så vigtigt, at vi holder sammen om ting, og sådan så, at vi føler os en del af et samfund. Det er super vigtigt for folk, at de gør det. Og så den her spild talentmasse ved uddannelse under kasse. Det er jo også rigtigt. Så er vi kommet til hovedkonklusionen. Jeg skal nok prøve at skynde mig lidt. Jeg kan se, at jeg er gået lidt over tid. Men det er sådan lidt, jeg har taget lidt udgangspunkt i, hvad andre siger, og så min egen holdning. Min personlige holdning er klart, at ulighed i samfundet er noget skidt. Alle burde behandles med respekt og værdighed, hvilket jeg bestemt ikke mener, at de mennesker, der går ind for ulighed, synes. Og selvfølgelig med alt respekt for dem, der går ind for ulighed, fordi at vi skal alle sammen være, vi skal alle sammen ud med deres mening. Men det har meget med ens egen mening at gøre, hvordan man opfatter ulighed. Så der er ikke, som jeg også har skrevet, der er ikke et facis under, sådan her er, det her er ulighed, og det er forkert, og sådan, og sådan her får vi det løs, fordi det kommer meget an på, hvordan man har det med ulighed. Og derfor har jeg vedhæftet denne her video, man kan gå ind og se, fordi den synes jeg beskriver rimelig godt, i hvert fald hvordan jeg, nu går jeg lige ind på den, i hvert fald hvordan jeg har det med ulighed, hvor der er en masse relevante ting, de siger, hvis vi lige stopper tilbage til opgaven. Så det var sådan min opgave, og så er lige en lille litteraturliste og materialer, og der har selvfølgelig været inde på Fronter og få en masse materialer derfra, der opgaven ligger herinde, og så har jeg været inde på denne her hjemmeside, hvor jeg har fundet lidt af hvert, sådan til lige at få en god opsummering og sådan nogle ting. Hente lidt inspiration til min opgave. Så jeg håber, at den falder i god jord, og held og lykke med den.